Nu skal vi væk. Jeg har det på video. Bliv her. Jeg har det på video. Kæft, jeres kano ligger dybt. Det er jo klart, når vi ligger sådan her, så driver vi hurtigere. Men jeg kendt lige 10 meter til venstre, så er der sådan et sted, vi lige kan... Nej, prøv at se. Det er koldt!